Arne, følg nu lige med, mand. Slap af, mand. Der er kraftedeme mange træk. Kunne vi ikke lige købe på den vej, hvor der er asfalt? Du kan bare se den der. Der er også sådan en grænseovergang der. Ja, vi skal bare til højre næste gang. Højre næste gang. Det er kraftedeme løgn, mand! Hvad tænker du på, Arne? Hæ? Du skulle skaffe en flugtbil, det var det eneste, jeg bad om. En flugtbil, ikke? Og så kommer du med sådan en... Lortespasserbus. Ja, lortespasserbus. Hold da kæft, mand, det skulle gå hurtigt, ikke? Du sagde kraftigt med selv, den ikke måtte vække opsigt. Vække opsigt? Hvad fanden tror du så det der gør? Ja. Nej, jeg skal ikke have nogen. Tag jeres lort, og lad os komme afsted.